Ronaldo Cut er en vending, der kan benyttes i forholdsvis høj fart. Det er en vending, der virkelig kan være brugbar i spillet og udføres af de fleste, da sværhedsgraden er mere begrænset. Vendingen kan foretages, når man dribler i vinkler, og man dermed kan gå modsatte retning. Her i denne øvelse foretages der først en skarp vending, efterfulgt af et Ronaldo Cut. For at frembringe en større vinkel på vendingen, kan der opsættes markører, der præciserer, hvor boldens bane bør være. Som vist i øvelsen, dribles der i diagonaler. Fokuspunkter for Ronaldo Cut er 1. Spil bolden bag om støttebenet. 2. Sørg for at få lidt fart i bolden, så bolden kommer væk fra spilleren. 3. Hurtigt over anden berøringen. Husk at træne vendingen begge veje.